sidste spor af Blomsterfestivalen er ved at blive fejret væk fra Flakhaven, og så tager et nyt show over. Det er H.C. Andersen Festival, der starter med sit lysshow, ikke mandag aften, men altså først tirsdag aften. De første forberedelser er i gang, der er blevet sat stillaser og ting op overalt på Rådhuset, og balletten er så småt ved at være klar. Nede i området er man også i gang med at lade kanonerne, for der kommer fyrværkeri, og efter sigende så bliver showet 10 gange voldsommere og 10 gange flottere, end det var sidste år. Det siger ikke så lidt.